Ishøj Havnedag blev afholdt i dagene den 25. til 28. maj, og mange mennesker mødte op og fik en god oplevelse. Havnedagene blev åbnet, da sejlskibet Tyra lagde til kaj med et veloplagt jazzorkester. Jeg vil godt på havnebestyrelsen og arrangørernes vegne byde velkommen til havnedagene. Og med disse ord vil jeg overgive ordet til første viceborgmester Ole Bjørstrup. Ja, tak. Og det er en stor fornøjelse at kunne
åbne Ishøj Havnedage 1995. Der venter fire festlige dage, og vejret, kan man sige, er med os på alle måder. Formålet med disse fire havnedage er jo at vise, at vi alle sammen i forskellige aldersgrupper kan få mange forskellige udfoldelsesmuligheder inden for søsport, sejlsport. Vi er på Ishøj Havn, og det er en havn, som er i konstant forandring. Der laves hele tiden noget. Alle klubbernes og sejlerne er i gang med dette. Og Ishøj Kommune er nu for alvor kommet ind i havnens liv. Vi glæder os naturligvis over at kunne se, hvordan det er lykkedes at få Ishøj Havnedage arrangeret. Vi har set skibet Tyra med jazzmusik ombord på festlig vis føres frem ved målstregen, kan man godt kalde det. Allerede er sportsfiskerne gået i gang, og der holdes en Ishøj åben. Vi ved, at der hele tiden vil være forskellige træf for træskibe, der vil være kræmmermarked og tivoli, og aktiviteter for hjemmeværn, Falk og mange andre. Og vi kan deltage i forskellige turneringer, og vi ved, at der skal være masser af god underholdning. Men der er grund til at sige tak til dem, der har arrangeret arrangementet, foreningerne her på klub på havnen. Og vi glæder os også til at kunne deltage i forskellige af de dele, der skal foregå. Vi ved, at Bugtens Sejlerskoler har sat hinanden stævne i en egentlig matchrace for skolebåde. Og for juniorer vil der også være forskellige aktiviteter, og så skal vi også ud og ro med færøbådene. Det bliver spændende at opleve mange af de ting, som ligesom kan være indledning til, at Ishøj Havnedage måske kan blive nogle tilbagevendende begivenheder. Jeg synes, der er gjort et godt arbejde for at stable det på benene, således at det kan blive et spændende arrangement. Der er også grund til selvfølgelig at sige velkommen, kan man godt sige, også til havnens erhvervsdrivende, der jo også viser en stor brugt udstilling her på havnedagene. Men det gælder om i de fire dage, det er at bevare festånden, således at Ishøj Havnedage kan blive et godt minde, som måske kan indgå i aktiviteterne fremover. Derfor er det en fornøjelse for mig på kommunens vegne at erklære havnedagene for åbne. Held og lykke med det! Så har vi lukket havnefoden, den kommunale havnefod, herned. Er det noget, du har bestilt i forhold? Ja, det har vi styr på. Vi har styr på det hele herude. Sådan der. Når man ser på den opstilling, der er herude, så ser det ud til at blive et mægtigt arrangement. Hvad kommer der til at ske? Der bliver, som Ole Bjørstof sagde, der er cirka 50 krammer herude. Og så er der Fritz Barfus Tivoli. Der er virkelig noget at se på herude. Jeg har gået og kigget lidt i aftes på det forskellige, de har her. Og der er mange ting, man kan bruge af det, som krammerne kommer med. Men når du siger Tivoli, så ligner det jo et arrangement for hele familien. Der er noget for børnene, der er også noget for de unge, og så er der selvfølgelig noget for de voksne. For der ligger jo bagved også her adskillige både til salg. Så det er hele familien, I har satset på. Vi har sat sig på hele familien, og vi håber virkelig, at der kommer mange herud, for det, vi har gjort et stort arbejde med at få det op at stå. Hvis ikke man er interesseret i både, så kan det være, at man vil have en tur i radiobilen eller i luftgyngen, eller gå og kigge lidt, og der er sgu nok nogle ting, man kan finde hos krammerne. Der er mange muligheder for aktiviteter herude i dag, og så har vi jo forskellige bands, der spiller i teltet. Vi har et stort program, som er opslået her, hvor folk de kan se, hvad for nogle arrangementer og hvad for nogle musikgrupper de gerne vil se og høre. Sådan nogle dage som de her, forventer du, at der bliver omsat på solgt både i løbet af sådan nogle dage? Ja, det gør jeg. Altså, der er virkelig solgt mange både her først på året i år, og det vil der blive. Der har været en stor tilgang til havnen, og det må være nye sejlere, for det at jeg er også sejler inden for Sydhavnen, men der kommer en del nye sejlere. Alle de både, der stod op på land, de er altså kommet i vandet og kommet ud og sejle. Så der er en god handel i øjeblikket, og især i brugte både.
Og det må jo også være et tegn på opgangstider, for det er jo ikke småpenge, vi snakker om. Nu kan jeg se, at der ligger et skib her bagved os, ikke? Og der står der noget med 599. Ja, det er jo så 600.000 kroner, så det er jo ikke småpenge, der handles. Nej, det er en dyre klasse. Altså, der er, altså et godt familieskib kan man godt få til 120-150.000 i dag. Altså det skib der, det er et for... Ja, det er nogen, der virkelig vil ud og sejle. En god familiebåd, den ligger mellem 100 og 150.000. Og det synes jeg ikke er galt i vores dag. Det er billigt i forhold til, hvad det var for 10 år siden. Altså lønmæssigt, hvis man regner det ud efter folks løn i dag. Når vi ser sådan på baggrunden bag ved dig, så ligner det jo sådan en større krig, han har sagt. Hvad laver I her? Det skal ikke være en større krig i hvert fald. Det er det heller ikke. Hjemmeværende, det er her, fordi vi bor i området. Det er vores lokale område. Vi er her, fordi arrangementet har rettet henvendelse til os om at hjælpe dem med parkeringsopgaver. Og så er de spurgt, om vi vil hjælpe folk, der kommer lettere til skade med plaster og deslin. Vi har allerede sendt en på hospitalet i dag. Så er vi her for at synliggøre hjemmeværnet. Oplyse om det, så folk de ligesom kan lære os at kende her i vores eget område. Der er mange, der ikke ved, hvad hjemmeværnet er. Tom, sig mig, det der med førstehjælp, er det ikke normalt samaritterne, der tager sig af det? Jo, det er det, og vi har nogle meget dygtige samaritter her i kompaniet. Det har vi. De klarer alt. Brækket arme og brækket ben kan de hjælpe med, indtil ambulancen kommer. Det er ikke noget problem. Hvordan ved folk herude på pladsen nu, hvis de kommer til skade, at det er jer, de skal have fat i? Mine folk de har røde krydser på armene. Og så har vi vores flag på teltet, og så står det på skiltet derhenne, at de kan henvende sig her. Ellers henviser Falk til os, hvis der kommer nogen. Og nu bliver lidt det med skaderne. Hvad er det så typisk for skader, der sker sådan et sted som her? Ja, det kan være børn, der falder og slår knæene. Og ham vi havde i formiddags var en håndværker, der havde skåret sig i armen. Han måtte op og syes. Små ting. Forhåbentlig kun små ting. Men ellers kan vi godt hjælpe med mere. Hvor mange mænd er herude til at løse opgaven? I dag er vi 20, men vi kommer op på 25-30 stykker de næste 3 dage. Men det hele er jo ikke førstehjælp, der er også underholdning, kan jeg se, for børnene. Ja, det er rigtigt. Vi har lavet sådan en handlebane for børn, hvor de kan prøve at løbe igennem på tid. Så har vi lavet et fint diplom til dem, så de får det skrevet ned. Det satser vi meget på. Ligger der også lidt værvekampagne i det? Ikke klart, det gør der. Hvis vi kunne få nogle mennesker, der vil ind i hjemmeværende, så er vi glade for det. Det er almindelige udskiftning, der er i hjemmeværende, skal vi også have nye ind jævnligt. Mangler I folk i hjemmeværende? Ja, det gør vi. Vi mangler altid folk. Ikke? Der er naturlig udgang, alder, sygdom, folk bliver gifter for børn og sådan noget. Så vi kan altid bruge folk i hjemmeværende. Har I kunnet mærke medlemsmæssigt, eller hvad det nu hedder, når man er inde i hjemmeværende, den debat, der har været omkring det her med at have våben hjemme og ikke have våben hjemme? Ja, der har været en stor debat i hjemmeværende om våben og andre dele. Der har været mange diskussioner op om det, så der snakkes om det. Ole, vi står med en cola i hånden. Det er selvfølgelig, fordi vi er blevet tørstige, men hvad er ellers grunden til det? Grunden er, at Coca-Cola har sponseret en landsdækkende kampagne, hvor man kunne komme ud og prøve at windsurfe for en dag. Det er simpelthen derfor. Har I mange, der gerne vil prøve det? Ja, vi har haft en overvældende tilslutning i dag. Jeg tror, der har været et par 100 stykker i dag herude. Det var ellers ikke så lidt. Er det ikke en lille smule farligt? Ej, nu er det jo et fint lukket område her, så det er ikke forbundet med fare overhovedet. Og man kan jo sige, at underlaget er en lille smule blødt, ikke? Jo, det kan vi vist roligt sige. Men selve det, der hedder brætsejlads, er det jo egentlig det, det hedder. Er det fattigrøvende sejlbåd? Ja, det kan man måske godt kalde det. Men man kan jo få surfbrædder i forskellige prisklasser, ligesom man kan få sejlbåde i forskellige prisklasser. Og man kan få komplet udstyr fra ca. 5.000 kroner, og de dyreste kommer op på 20-25.000. Skal man have muskler for at kunne det der? Nej, ikke spor. Man skal bare have mod til at gå på vandet, og så en lille smule tålmodighed. Så kommer det af sig selv. Kan man blive for gammel? Nej, det kan man bestemt ikke. Det vil sige, hvis jeg arbejder lidt med mig selv, så havde jeg et lille håb. Der skulle være muligheder for dig også.
Olav, du står med en papkasse under armen. Hvad er der i den? Det er ikke den der, som Preben Møller Hansen kom i sin tid, men det er medaljer. Hvem skal have dem? Det er vinderne og foruden pokaler også til den her kaprunding, som vi har nu med færgebåde. Og i første heat, der var det rent færøske besætninger. Anden heat, der har vi en besætning fra Fola og en besætning fra vores egen. Det bliver så pokaler og medaljer til begge heatene. Er det ikke en lidt unfair konkurrence? I har jo lidt mere erfaring. Jo, men vi var lidt uheldige med, at da begyndte med, skulle vi have både politikerne op imod andre grupper, og så blev det ikke til noget. Og så er det, at vi får at vide her i sidste øjeblik, at nu kommer der lige en besætning, så måtte vi improvisere. Og når vi ikke kan klare den bedste løsning, så må vi have den næstbedste. Og det blev det her. Olav, du skal snart dele de der ud, og lige bag ved os, der kommer de. Så hvis du flytter dig, så kan vi se, når de kommer ind her. God fornøjelse. Jeg er vinder af Isra i Havnedage. Jeg står på vores styrmand. Det er okay. Tak. Ja. Ja. Så skal vi have Aalborg. William Jensen, du er en af dem, der har din båd liggende inde i bådudstillingen, hvor man gerne vil have solgt den. Det går jeg ud fra, at det er fordi, du gerne vil have med den. Ja. Ja. Hvorfor vil du det? Jeg er ved at blive en ældre fyr. Jeg er blevet en ældre fyr, og det er en stor båd at holde. En mand, og så. Og så synes jeg, at der skal være nye kræfter til, og så. Og så vil jeg sælge den. Okay. Den stikker også af lidt fra de andre, fordi det, den udmærker sig ved at være en træbåd. Er der for stort arbejde ved at holde den simpelthen? Altså nu er båden kommet hen til et sted, hvor den skal. En tur, som man siger, skrevet helt i bund. Begyndt forfra på den, og det er stort arbejde. Men når først så er det gjort, så kan man have den sejlende i 5 år, og så er det turen om igen. Så der er masse salt i vores vand herhjemme, som blegner træet og skal få lakken til at skalle af og så videre. Ja. Hvad så, når den er solgt? Skal du så have noget andet? Jeg skal have en mindre båd. Jeg må jagte efter en mindre træbåd, som jeg kan holde. Ja, så siger du træ. Er det sådan, at der er dem, der er til træ, og så er der dem, der er til plastik? Der er dem, der er til træ og til plastik. Men nu er jeg jo en træ. Nu er jeg jo bådbygger og træmand, ikke? Og der er jo, det skal være en træbåd for mig. Der er jo slet, der er noget, ikke? Altså, sådan er det. Hvor stor er sådan en båd her, skal vi sige, omsat i nogle mål, som folk, der ikke sejler, kan forstå? Den her båd, den er 10,5 meter lang og 2 meter 75 bred. Og så har den en dybgang på det dybste sted på 1 meter 70. Ja. Og så har den en enorm kølvægt, en meget, meget stor kølvægt på næsten 3 tons i blyklump, der sidder så at sige, lige derunder her, hvor vi står. Næsten til at holde balance her. Og den bliver ved med at være flydende, det er ikke sådan, vi skal gå i land? Den er tæt. Det lyder jeg meget, ikke? Så det kan jeg godt lide. Nå, ja, det er rigtigt. Det er jo enormt vægte, fordi den har sådan en båd som den her, har en vægt, en ballastkølevægt, der er dobbelt så tung som den lille båd her ved siden af os, med sin egen vægt. Total vægt, ja. Hvis vi nu skal omsætte længde og breddemål og tyngdemål, havde jeg sagt, til antal mennesker, der kan være ombord på sådan en båd. Hvor meget er det så? Der er jo... Det er mange. Men der er 6 sovepladser i den. Den kan godt tage familien med? Altså. Den kan tage far og mor og 4 børn med sig. Hvor, hvor at, hvad håber du på at få for den? Altså, Shipman står for salg af den, og der vil man starte med 240.000 kroner. Og så er det en forhandlingspris, ikke? Du er til at handle med? Man kan forhandle med den, ja. Regner du med, den ryger her i Havnedagene? Så sejler jeg videre med den. Ja, det ville da være rart, hvis den gjorde, at der kom nogle mennesker, der går lige af en træbåd. Held og lykke med. Ja, tak for det.
det er dig, der har den her? Ja, det er min kone, der er Jytte. Ja. Og vi kører rundt i stedet for at sidde hjemme og på campingplads eller sådan noget. Så kører vi ud på Græmmemarker om sommeren. Ja. Og så slapper vi om vinteren. Det vil sige, hele sommeren, der tager I rundt? Nej, ja, altså, vi er gerne ude en par gange om måneden. I hvert fald en gang om måneden, så er vi ude og hilser på folk. Og så glemmer vi, at vi har dårlige ryg og dårlige ben, og så er fri for, kommunen skal ofre en masse penge på os. Vi bliver raske af at være kræmmer, jo. Brian og Sascha, hvad laver I hernede? Vi er nede og købe nogle ting, nede på Græmmemarkedet. Hvad? Jeg har købt en sportstaske til 100 kroner, og det var jo meget, meget billigt. Så er vi selvfølgelig hernede for at se, hvad der sker, og for at feste lidt. Vi er overrasket over alle de besøgende, der er her. Det havde vi ikke regnet med. Er der mange? Der er sådan set mange, men det bliver nok bedre i aften. Ved en titiden, der kommer der lidt flere, ved jeg noget om. Har du også købt noget hernede? Nej, jeg har kun brugt penge på maskinerne. Hvad er det for noget mad, du er ved at lave? Lad os se, det er en smuk her. Det er noget broccoli på spyd, courgette, grøn peber, tomater og aubergine. Og den dypper vi så ned i en dej, som er lavet kikærte, samt diverse krydderier af indisk art. Og så putter vi det ned fra tyrestegnen bagefter, hvor de ligger halv minut tid. Og så smager det bare dejligt. Varmt, sprødt, udenpå. Man bliver mæt af det. Og det er sådan et sundt alternativ for røde pølser og hvad man lige altid ser. Jeg kom nærmere, der er gratis smagsprøver herovre. Hvor der er der? Ja, det er her, der er der. Hvad har fået jer til at tage herud i dag? Vi læste i en af lokalbladene, at der skulle være noget festivitas altså hernede med Græmmemarkedet og lidt Tivoli og sådan forskelligt, så vi kunne lyst til at tage herned. Vi bor her i Ishøj, så det er meget tæt på for os. Og vejret er dejligt, så vi har lyst til at tage ud og kigge. Hvad synes I så, I har set herude, der var spændende? Der har været en hel masse forskellige boder med en masse krimskrams og forskellige ting og sager. Det er meget sjovt at gå og kigge på, synes vi. Og så er der så noget Tivoli, det er vi så lige nået ned til. Så det er der, vi er nået til nu. Jeg ved ikke, hvad ungerne siger, hvad I synes, der har været sjovt. Hvad synes I, der har været sjovt? Jeg synes bare, at det var fordi, at vi havde lyst til at tage herned. Det var Karen, der fortalte det. Så ved jeg ikke rigtigt. Skal I ned og prøve noget i Tivoli'et? Måske. Ja, jeg har lige været over til den der båd derovre. Ja. Hvad kunne man prøve der? Der kunne man prøve sådan en fiskedam med ænder i. Vandt du noget? Hvad? Vandt du så noget? Det var ham, der prøvede. Det var ham, der prøvede. Det var den lille, ja. Det var dig, der prøvede. Ja. Vandt du noget? Ja, den her. Ja. Hvad er det for en? Han sagde, at man kunne svinge med den eller sådan noget, så laver den lidt forskellige mønstre eller sådan noget. Ja. Skal du også prøve noget mere i Tivoli'et? Ja, hvis jeg må. Ja. Og så til noget helt andet. I perioden 24. juni til den 6. august
kører buslinje nummer 110 mellem Ishøj Station og Ishøj Strand. Der er børnefestival i Ishøj den 31. maj og 1. juni. 2.000 børn og voksne vil besøge børnefestivalen, der afholdes på Bredkjærgård. Vi spurgte Birte Borger, hvad der faktisk skal ske. Ja, der skal jo ske det, eller hele forarbejdet har alle institutionerne jo lavet. På kryds og tværs af hinanden, forskellige aktiviteter til børnene. Og det vil sige, at der op på pladsen er forskellige ligesom boder eller telte. Der er for eksempel nogen, der er gået sammen om at lave sådan et sansefort. Det er noget med ens sanser, og man kan ikke se, og så kan man ikke høre og føle noget. Så er der tivoliboder. Der er bjælkeskub, der er lykkehjul med masser af gaver. Så er der en stenalderby, at børnene kan være med at bygge op, hvor de så kan bygge pilehytter og lave brændenældesuppe, og så kan de lave bolde af ulden fra fårene. Ja. Og der er også, der er indianerlandsby med en rigtig totempæl, de har lavet nede i Bumle. Den ser ud, og malen ser rigtig farlig ud. Og så kan man blive klædt ud som indianer og lave sit eget med fjer og perlehalsbånd og få maling i hovedet. Og bage snobrød, bål og sådan noget. Ja. Det er jo for børnene. Hvad nu, hvis far og mor gerne vil med? Hvad så? Det kan de altså ikke bare sådan komme. Nej, det er for specielt indbudte. Det er det. Eller tilmeldte, kan man sige. Det er sådan, at institutionerne har tilmeldt sig. Man kan altså ikke bare komme rendende og sige, at vi fortrød lige i sidste øjeblik, nu kommer vi med 120 børn. Det er der ligesom ikke taget højde for. Der har været slået nogle slag omkring det, så folk har haft muligheden. Og det er ganske få institutioner i virkeligheden, der ikke er med jo. Og det er på grund af, at de skal på koloni eller sådan nogle ting, ikke? 2 dage er det over. Kunne I ikke have nøjes med en? Nej, fordi at det store forarbejde, der også ligger. Og så er det, når børnene de kan prøve de her aktiviteter, de får sådan en turpas. Fordi man kan jo ikke have, når der er så mange børn, at der er 100, der bliver ved med kun at være i den samme lejr. Så man er nødt til ligesom at skifte rundt. Og så har de så muligheden for, hvis de bliver rigtig glade for en ting, næste dag at få lov til at prøve den igen. Ja. Jo, det er over 2 dage. Og det er jo mange af de samme børn, der kommer igen. Hvis nu forældrene de får nogle rigtig glade børn hjem, og alle dem, der har arrangeret, de ikke skændes bagefter, bliver det her så en tradition? Ja, det gør det da. Det kan jeg ikke se nogen grund til, at det ikke skulle gøre. Det er gået glimrende indtil nu. Alle glæder sig, og det er jo den der indfaldsvinkel, der er rar at have til tingene. Ikke? Optimismen, det positive.